Goddag og velkommen til denne video om, hvordan vi indtaster i vores tryktabsberegningsskema. Mit udgangspunkt for beregningen her, det vil være en etageejendom på 4 etager, hvor vi har anvendt 0,8-reglen. Allerførst så vil jeg lige prøve at gennemgå selve tryktabsberegningsskemaet, fordi der er mulighed for at indtaste en del informationer i dette ark. Vi starter heroppe i venstre hjørne, og der kan vi se, der er mulighed for at indtaste vores temperatur. Når der vi dimensionerer i forhold til vores kolde vand, så dimensionerer vi altid vandet ud fra, at det har en temperatur på 10 grader. Hvis det nu har været det varme vand, så vil vi bruge en temperatur, der hedder 55 grader. Det vi kan se, hvis der vi ændrer temperaturen, det er, at så vil densiteten ændre sig, og viskositeten ændre sig. Jeg prøver lige at ændre temperaturen til 55 grader. Nu kan vi se, at densiteten den blev en lille smule lavere, og viskositeten blev også lavere. Jeg skifter lige tilbage til 10 grader. Herover er der mulighed for at bruge det, der hedder 25%-reglen. Altså at 25% af tryktabet i givende rørstræk vil blive tillagt som tryktab over enkeltmodstand. Det har jeg mulighed for at klikke fra og sige nej. Og hvis jeg siger nej, så skal jeg til at indtaste mine zeta-værdier for det pågældende rørstræk. Eller for hele regnearket. Men jeg sætter den til ja. Det næste vi prøver at kigge på, det er vores forsyningstryk, altså vores laveste normaltryk. Og det er jo her, hvor man eventuelt kontakter sin forsyningsselskab for at få det oplyst. Jeg har fundet på et tal her, der hedder 400 kilopascal. Det næste vi kigger på her, det er koden til vores forsyningspunkt. Og koden til vores forsyningspunkt, det er jo der, hvor vores stikledning går på forsyningsledningen, og den har jo en kode i forhold til DVR90. Det kan også være i forhold til terrænkoden, eller vi kan også vi kan også bare kalde den 0, fordi det, der er vigtigt i det her beregningsskema, det er, at vi får en højdeforskel fra vores forsyningspunkt og op til vores farligste punkt. Men nu siger jeg, at mit forsyningspunkt det ligger 1,20 meter under terræn. Så jeg skriver her 1,20. Så min kode til min farligste punkt, der har jeg fundet ud af, at ud fra den tegning, vi skal kigge på lige om lidt, der ligger farligste punkt 13,2 meter. Den samlede rørlængde, det er, hvis man har på en tegning har målt sin rør op, hvor langt de skal være, så kan man taste en tal ind her. Fordi det, der sker, når vi begynder at indtaste vores meter hernede af, vores længder ned igennem systemet, det er, så begynder den at tælle det sammen i det her felt, og så kan man sammenholde de to tal med hinanden for at se, om man har fået det hele med. Over i den næste kolonne her, der har jeg tryktabet i min anboring. Og der har jeg kigget lidt på det, og jeg har fundet et tryktab, der hedder 3 kilopascal. Så har jeg som det næste, så har jeg et tryktab igennem min vandmåler og kontraventil. Og det vil jeg nede ved hovedstikket. Og her har jeg fundet et tal, der hedder, at måleren den har 20 kilopascal i tryktab, og kontraventilen har 5 kilo i tryktab. 5 kilopascal i tryktab. Så det samlet giver det 25 kilopascal. Hvis det nu havde været det varme vand, jeg havde dimensioneret, jamen så skulle jeg også kigge på, om der var noget tryktab igennem nogle vandvarmere, veksler, så havde det været det her, jeg skulle taste. Ude mit farligste punkt, der sidder der et armatur, og
det skal så have et tryktab, eller det har et tryktab ind over sig. Og det kan man jo typisk læse i en VA-godkendelse, eller man kan kigge på at sige, hvilken gruppe er det inddelt i. Og jeg har i den pågældende situation valgt et armatur, der er i trykgruppe 150. Så det er det, jeg skriver her. Nu kan jeg se, at den her har regnet sammen, at mit samlede tryktab i enkeltmodstand i de store enkeltmodstand her hedder 178 kPa. Der står nogle bemærkninger hernede under, og det er at sige, husk at lægge tryktabene til i delta PE. Det vil sige, at de tryktab, jeg har heroppe, dem skal jeg huske at lægge til nede i beregningsarket hernede. Men det kommer jeg tilbage til. Det næste, vi skal prøve at kigge på, det er den installation, jeg har tænkt mig at prøve at dimensionere ud fra. Vi har tidligere kigget på en installation, der ligner den her, hvor vi har et forsyningspunkt. Vi kører ind i vores stikledning, overgår til fast rør, så der skiller den mellem to rørmaterialer, så derfor har jeg givet det punktet nummer 1. Vi har vores vandmåler, vi kører ned, og vi har vores afgrening til vores varmemåler, så den kalder jeg for punkt 2. Jeg fortsætter og kører op af stigestrengen, der hvor vi afgrener til stuen, der hedder den punkt 3, hvor jeg afgrener til første salen, der hedder den 4, og afgreningen til anden salen, der hedder punkt 5. Og så kører jeg op igennem her, der har et fordelerrør, som jeg giver punkt 6, og mit farligste punkt er så mit bruserarmatur, eller min bruser her, som jeg kalder for farligste punkt. Altså den får punktet FB. Så det jeg har nu, det er, at jeg har fra punktet F, forsyningspunkt, og ud til farligste punkt. Herude i venstre side af mit regneark, der har jeg så de her punkter, altså mine nummereringer i forhold til min tegning herover. Jeg starter ude fra forsyningspunktet, så der har jeg F, og så kører jeg videre med 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så mit punkt 7, det retter jeg til FP, fordi nu ved jeg, at det her det er så mit farligste punkt. Det næste jeg så skal have gjort, det er her, så skal jeg have indtastet nogle koder. Og det er jo så de koder, jeg har ud for de forskellige punkter. Og der har jeg fundet ud af følgende, at mit forsyningspunkt, det var i minus 1,2. Mit punkt 1, den hedder minus 1,0. Og mit punkt 2 hedder minus 1,2. Og mit punkt 3, den hedder så 2,8. Mit punkt 4 hedder 5,8. Mit punkt 5 hedder 8,8. Mit punkt 6 hedder 11,8. Og mit farligste punkt, det hedder 13,2. Det her, det er nogle tal, som ikke siger, jeg har fundet på, men som jeg har siddet og kigget på, kommet med nogle forslag til, hvad det kan være. Normalt så vil man jo kigge på en snittegning over sin bygning, over sin installation. Ud fra der vil man måle, hvad er koderne til de forskellige punkter. Det næste, jeg så skal have tastet ind her, det er så min forudsatte vandstrøm. Det indtaster den kolonne 3 her. Nede, der hvor jeg har mit farligste punkt, der er min forudsatte vandstrøm, det er det, der svarer til min bruser. Altså 0,15 liter i sekund. Jeg kan se her, at den siger så her, at for strækningen 6 til F, der løber der nu
0,15 liter i sekundet igennem som forudsat. Og det bliver så også min dimensionsgiver. Jeg husker på, hvordan min tegning ser ud, og der havde jeg jo heroppe i punktet 6, som var et fordelerrør. Vi har tidligere været at kigge på og så sige, at det vi dimensionerede ud fra, det var det hed 0,8-reglen. Så i punktet 6, den vandmængde, der bliver tilført fordelerrøret, er jo 0,8 liter i sekundet. Men da jeg allerede har fundet ud af, at min bruser skal bruge 0,15 liter i sekundet, så den resterende vandmængde, der så må være tilbage, eller der skal ledes ud til de øvrige installationsgenstande, må så være differencen, altså de 0,8 liter i sekundet, minus de 0,15, hvilket så giver 0,65 liter i sekundet. Og det er så det tal, jeg indtaster i punktet 6. Det stemmer så også overens med at sige, jamen det der så står i regnearket her, det er, at i strækning 5-6, altså fra anden sal op til tredje sal, skal der løbe 0,8 liter i sekundet. I punktet 5, det var anden salen, jamen der var jo 0,8 liter i sekundet, der skulle forsyne anden salen, og det var det samme tilsvarende for første salen og for stuen. Det jeg hele tiden kan se her, det er, at de forudsatte vandstrøm, de bliver lagt sammen dernede af. Og at for hver gang jeg har en forudsat, så bliver det omregnet til en dimensionsgivning. Altså for eksempel i strækningen 3-4, jamen der skal der løbe, hvad der svarer til en forudsat vandstrøm på 2,4 liter i sekundet, og det bliver så omregnet til 0,41 liter i sekundet i den divisionsgivning. Heroppe i punkt 2, det er det, der svarer til, at jeg skal forsyne min varmvandsbeholder. Så her, der skal der være alt det vand, som der også forsyner det varme vand. Og der bruger, som sagt, 0,8-reglen, og jeg har 4 lejligheder, jamen så må den forudsatte vandstrøm så være 4 gange 0,8, altså 3,2 liter i sekundet. Og det passer også med, at når jeg har både 3,2 liter i sekundet på det varme vand og det kolde vand, så giver det en samlet forudsat vandstrøm, som vi kan se her, på 6,4, hvilket bliver omregnet til en dimensionsgivende på 0,59 liter i sekundet. Da jeg ikke har flere tapsteder ud mod mit forsyningspunkt, så skal jeg ikke indtaste flere forudsatte vandstrømme i mit beregningsark. Punktet 1, det var jo hvad der svarede til min overgang fra min PE-rør til min faste installation, så her skal der bare stå 0 liter i sekundet. Hvis det var, jeg havde haft nogle slangevinder, så skulle jeg have indtastet det her. Hvis der havde været nogle skylleventiler, havde det været her, jeg skulle taste. Og hvis det var, jeg havde haft noget systematisk benyttet tapsted, så skulle det have været her, jeg skulle have tastet. Det næste, jeg skal kigge på her, det er nu skal jeg indtaste mine meter på det pågældende rørstræk. Og jeg antager, at rørstrækkets længde for PE-ledningen den er 15 meter. Jeg antager, at rørstrækket for 1-2 er 4 meter. Og jeg antager, at rørstrækket for 2-3 er 4 meter, 5 meter. Og ellers så hedder den 3 meter op til punkt 6. Og så antager jeg, at PEX-røret ud til bruseren, at den er 8 meter. Så nu har jeg indtastet mine længder
på mine forskellige rørstræk. Hvis det var, at jeg ikke havde brugt 25% reglen, så skulle jeg indtaste min zeta-værdier her. Og det næste vi så kommer til, det er, at vi skal til at vælge rørmateriale. Eller rørtype. Og hvis jeg nu kigger på på tre rørtyper, som jeg vil lægge mig fast på, det er, at min stikledning, det skal være noget PE-rør. Jeg kan trykke på den, og så kan jeg vælge mellem forskellige rørtyper. Mine faste installationer vil jeg gerne have, skal være noget rustfri stål. Så det skifter jeg lige nedad. Dog så ønsker jeg, at det sidste rørstræk fra mit fordelerrør og ud til min bruser, det skal være piksrør. Det næste kolonne jeg får, det er rørtrin. Og rørtrinen fortæller ikke andet, end at jeg kan gå ind og vælge et nummer, og det jeg så kan se, når jeg vælger det nummer, det er, at min dimension herude, den ændrer sig. Jeg vælger, at min stikledning, den skal være en P-ledning i 40 mm. Det er det udvendige mål. Det indvendige mål bliver så 33 mm. Så går jeg ind og vælger min rørstørrelse ud fra i forhold til min rustfri rør. Og her er der nogle ting, jeg skal være opmærksom på. Jeg skal være opmærksom på, at min hastighed ikke bliver for stor, i forhold til, at det kan generere noget støj. Og at holde sig under 2 meter i sekundet er et meget godt udgangspunkt. Vi har ikke kigget på endnu, hvordan man beregner det, der hedder mit disponible tryk per meter rør i fordelingsledning. Det kunne også være en hjælp til, hvad mit tryktab, eller hvilken rørstørrelse jeg skal vælge. Og når jeg havde regnet det, så kunne jeg bruge kolonne 18 her til at bruge det som udgangspunkt. Men lige nu der vil jeg bruge min hastighed som udgangspunkt for at vælge min rørstørrelse. Jeg går op og vælger et 28 rør på strækning 1-2 hen til varmvandsbeholderen. Efter varmvandsbeholderen prøver vi, at vi kan gå ned i en 22. Og så når vi fortsætter op igennem, så kan vi prøve at se en gang og se. Her kan jeg også godt sagtens vælge en 22. Nu vælger jeg op til mit punkt 6, altså op til den sidste lejlighed, så der kunne jeg måske faktisk prøve en gang at gå ned i en 18. Det ser ud til at virke ganske fint. Og så kan vi prøve at se her en gang at vælge en 15 rør. Nu har jeg prøvet at tage det her som udgangspunkt og tage et 15 rør i PEX herude af. Udfordringen lige nu, det er bare, at det vi kan se herude i vores kolonne herude, det er, at her der har jeg sådan set mit forsyningstryk, så har jeg, hvad tryktabet er, når jeg har trukket tryktabet i rørene fra. Og her skal jeg huske, at jeg faktisk skal indtaste min tryktab i lige rør, og i det her tilfælde, der bliver det, at jeg også skal huske at indtaste mine anboringer og mine måler og kontraventiler. Så de er blevet indtastet hernede også. Her skal jeg sådan set kun lige have
i stikledningen, der skal jeg faktisk kun have tryktabet i min anboring med. Det er først, når jeg kommer ind og tegningen her, der har jeg jo sådan set tryktab i min anboring, herude hvor jeg går på, som jeg skal have med i min stikledning, der er tryktab. Herfra punkt 1 til punkt 2, hvor jeg overgår til fastrør, jamen der skal jeg jo så have min tryktab i, min måler og kontrolventil med, så det taster jeg lige ind herop. Den regner allerede med, at jeg skal tage min 25%, bruge min 25% regel, så nu har jeg sådan set tastet ind, hvad bliver tryktabet så også, inklusive de store modstande her. Det jeg kan se nu, det er, at som sagt, jeg har mit tryktab i mit forsyningspunkt. Jeg har tryktabet, når jeg har trykket tryktabene i rør enkeltmodstanden fra. Og så får jeg herude en H for højde. Altså hvad bliver differencen mellem mit forsyningstryk, eller min forsyningskode, og koden til det pågældende punkt. Det vi kan se her, det er, at vi indtaster jo herude, hvad bliver hvad er mine koder. Så det er herinde, den går ind og siger, hvad er forskellen på mit forsyningspunkt og min kode til min pågældende punkt. Og hvis vi tager punkt 1 for eksempel, så havde vi jo indtastet, at den lå i kode -1, hvorimod forsyningspunktet det lå i kode -1,2, altså vi har en difference på 0,2 meter. Det er så de her differencer, den har hele vejen derudad. Så regner den sådan set herude i den næste kolonne, i kolonne 24, hvad bliver tryktabet så i det pågældende punkt, når den også har regnet med, at den skal overvinde den geometriske løftehøjde. Og det vi kan se lige nu, det er rent faktisk, at hernede, der er der rødt tal. Der står 132. Og da vi har fortalt, at vi skal bruge 150 for at overvinde tryktabet i armaturet i det farligste punkt, så fortæller den os lige nu, at vi har faktisk et undertryk på 18 kPa. Vi har altså ikke et tryktab, eller tryk nok til rådighed ude ved fjerneste punkt. Så det jeg er nødsaget til at kigge på nu, det er, om jeg skal gå op i nogle større rørstørrelser. Og så skal jeg gå den anden vej. Og det jeg kan se nu, det er, at ved at ændre rørstørrelserne faktisk til at køre 28 og 22 helt op til lejligheden, jamen så kommer jeg faktisk over, så nu har jeg et overtryk på 9 kPa. Og hvis der var, jeg lige prøvede at gå op i en 18 px, så vil jeg lige pludselig have 47 kPa i overskud. Så det man faktisk kunne sige, det var, at i stedet for måske at ændre alle de her, gå op i en rørstørrelse på dem her, så kunne jeg måske bare have nøjes med at gå op i en rørstørrelse på PEX-ledningen. Vi fastholder de her tal. Så det vi har gjort nu, det er, at ud fra den pågældende tegning, som jeg har her, har jeg nu fået indtastet mine informationer i mit tryktabsberegningsark. Jeg har fået dimensioneret mine ledninger fra forsyningspunktet og ud til farligste punkt. Jeg har anvendt de numre, jeg har givet her på min tegning. Det er dem, jeg har brugt
herude i venstre side, og jeg har indtastet de koder, som de pågældende punkter har. Jeg har fået indtastet min forudsatte vandstrøm på de forskellige punkter, og ud fra det bliver der omregnet til en dimensionsgivende vandstrøm. Vi kan fx se her, at vi havde en forudsat på 6,4, bliver omregnet til en dimensionsgivende på 0,59, og det er den vandstrøm, der bliver brugt til at beregne, hvad er tryktabet for de pågældende rørstræk og igennem enkeltudstanden. Med det vil jeg bare afslutte denne video og sige tak for denne gang, og på gensyn i den næste video.